Dag, mit navn er Klaus Bischoff. Jeg er sektionsleder på den sektion, der hedder Functional Coating Technology på Center for Materialeprøvning. Vi beskæftiger os med at udvikle nye, funktionelle overfladeteknologier, overfladebelægninger. Hvis I forestiller jer en overfladeteknologi, en belægning, som man kan putte på snart sagt et hvert emne, det giver en tynd overflade, det giver en fleksibel overflade, det giver en slidstærk overflade, og det giver en fuldstændig transparent, grænsende til usynlig overflade, så tænker I faktisk på solgelteknologi. For solgelteknologien er en teknologi til at udvikle glaskeramiske, højfunktionelle overfladebelægninger. Functional Coating Technology, funktionelle coatinger. Det er svært at forestille sig en overfladebehandling eller en coating, der på en eller anden måde ikke bidrager med en funktion. Så der er en eller anden lille modstrid i det ordspil. Man kan skelne mellem nogle meget basale funktioner, og man kan skelne mellem nogle mere avancerede funktioner. Hvis vi kigger på nogle af de mest basale funktioner, så er det jo typisk, at vi har et træværk, som vi maler rødt. Så får vi den røde farve. Vi får det måske også beskyttet mod svampeangreb. Vi kan også have noget metal, som vi giver en lak, og så får det beskyttet mod korrosion. Og man kan forestille sig mere og mere avancerede egenskaber. Nogle af dem har jeg listet heroppe. Noget med handling, altså hvordan det føles. Noget med smudsafvisende, bakteriehæmmende. Noget med fotokatalytiske, enzymaktive eller måske endda frysepunktsnedsættende. Så man kan faktisk opnå rigtig mange spændende funktionaliteter i sådan en overflade. Hvis man kigger på de coatinger, der er til rådighed, så har I nok alle sammen mødt akryl eller alkylcoating, som er almindelige malinger. Epoxy eller polyuretan har I måske også mødt. Solgelteknologien har I sandsynligvis ikke mødt. Det er en helt anderledes teknologi, hvor vi får lavet uorganiske belægninger. Alle de andre belægninger, jeg nævnte, de var organiske. Ved hjælp af solgelteknologien får vi lavet et uorganisk, glaskeramisk lignende netværk, som vi dog også kan lægge nogle organiske funktioner ind i. Jeg har her på den her slide nævnt nogle forskelle mellem traditionel glaskeramik, som laves ud fra et pulvermateriale, man centrerer sammen, altså man sammenbager ved en meget høj temperatur, måske op på 1700 grader. Det giver nogle begrænsninger i, hvordan man kan anvende sådan en coating-teknologi. Ved hjælp af solgelteknologien, der tager vi flydende komponenter, eksemplificeret ved de her to komponenter, som bliver kombineret, får lov at reagere med hinanden, og som så efterfølgende ved hjælp af fuldstændig konventionelle teknologier, f.eks. spraycoating, kan appliceres på en given overflade. Efterfølgende skal man så hærde den i ovnen ved et sted mellem 70 grader og 140, i nogle tilfælde 200 grader Celsius. Så der er ikke de samme begrænsninger på anvendelsen af solgelteknologien, som der er på anvendelsen af konventionel glaskeramik. Og ydermere så tillader den meget lave hærdetemperatur, at vi kan lægge nogle rigtig spændende organiske funktioner ind i belægningerne. På den her lille oversigtsslide, der har jeg illustreret nogle områder, vi har beskæftiget os med, enten inden for processer i industrielle sammenhæng, eller inden for slutprodukter. Vi har udviklet en risikfast solgel nanokomposit. Det vil sige, at det er en glaskeramik, hvor vi har lagt nanopartikler ind i, som giver en helt unik slidstyrke. Det betyder, at man på sådan et blødt plastigemne kan stå og ridse med ståluld, uden der sker noget. Man kan på en fuldstændig konventionel CD, som er blevet behandlet med det her, stå og ridse med ståluld, uden der sker noget. Og CD'en kan vel og mærke både læses og skrives på, selvom den er blevet behandlet med den her coating. På tilsvarende vis kan man forestille sig forbrugerelektronik, der bliver behandlet med det her og risebeskyttet. Det er jo her i dag ved en lav temperatur, hvor det her plastikmateriale kan holde til belastningen. Vi har også arbejdet meget med slip-let-belægninger, altså belægninger, der på en eller anden måde bidrager med en stofafvisende egenskab. Det kan være kalk, som i tilfældet over på jeres venstre side, hvor vi effektivt forhindrer, at kalk sætter sig i en varmeveksler. Det kan være fouling, der ellers ville have sat sig i en luft-luft-varmeveksler, som illustreret over til højre. Og man kan forestille sig mange andre steder, hvor en sådan teknologi vil være på sin plads. Vi har for sjov skyld prøvet at coate en badeværelsesflis med sådan et materiale her, og kan illustrere, hvor effektivt det afviser for eksempel tus. Hvis jeg tegner sådan lidt på den her, det her det er sådan en permanent marker, der burde kunne sætte sig over det hele, så kan jeg på den ubehandlede halvdel ikke få lakken, eller ikke få tusen af, mens jeg på den behandlede halvdel meget effektivt kan få tusind af. Man kan tage det et skridt længere
og måske aktivt gå ind og forhindre, at der gror bakterier på en overflade. Det er vi i gang med et udviklingsprojekt omkring, hvor vi formulerer solgelbelægninger med en meget, meget lav overfladeruhed. Det vil sige, at vi opererer med en ruhed på 0,3 nanometer, sammenlignet med den overfladeruhed, man typisk finder på 2B rustfri stål, der anvendes i fødevaresammenhæng på op til 300 nanometer. Der kan vi se en tydelig reduktion i koloniseringen af visse bakterier. Vi arbejder også med at lægge forskellige biostatiske partikler ind i, f.eks. sølvnanopartikler, som også reducerer den mikrobielle farvning. Men de nye coatings, morgendagens coatings, det næste vi skal udvikle, ja, vi kan selvfølgelig selv komme med nogle gode forslag til, hvad det skal være, men det, der er rigtig interessant, det er, når det er industrien, når det er jer, der kommer til os med problemstillingerne og præsenterer det, som I står overfor, og har måske en forhåbning om, at vores coating kan gå ind og afhjælpe det. Vi har hele tiden nye spændende ting i pipelinen. Nederst på den her slide har jeg illustreret 2 udviklingsprojekter. Den ene går ud på at tage et antifryseprotein fra en lille bille og sætte ind i en glaskeramisk coating, og dermed forhindre, at vand det fryser til is på de her overflader. Vi arbejder også med at lave nye sværter til støbeindustrien, så man kan krydsbinde sandkerner meget mere effektivt, og samtidig få nogle meget pænere støbte emner ud af det. Og hvad det næste projekt bliver, det er jeg meget interesseret i at høre, men det kan jo være, at det bliver et, I kommer med og formulerer over for os. Tak skal I have.